Hej derude. Illegale magasin, et magasin om stofbrugere og stoffer, har været på gaden i 3 uger i dag. Vi har med hjælp fra rigtig gode frivillige været ude i stofbrugermiljøet for at motivere dem til at sælge bladet som et alternativ til kriminalitet og prostitution. Og det er gået rigtig godt. Vi har 60 sælgerkort ude, og I københavner har støttet op om det. Og det betyder, at der er blevet solgt de første 3 uger 1.900 blade af illegal magasin. Vi håber, det fortsætter, og vil bare lige sige tak for jeres støtte derude. Det har været super fedt, og stofbrugerne melder tilbage, at der er rigtig mange, der gerne vil debattere det her emne, og det er det, der er brug for at skabe en ordentlig narkopolitik. Tak for det.